Det her, det er mit sovebord, Coffeetable 90. Jeg står heroppe i Fjerritslev i Nordjylland, som producerer Made in Denmark, det her bord, og vi har lige samlet det for faktisk første gang, og er rigtig, rigtig godt tilfreds. Det skal simpelthen bare blive at stå i flere tusind stuer i hele verden, så glæder vi os til. Vi køber alle sammen. Så er vi nede at lave.